Hej så velkommen til denne video her. Denne video er simpelthen en unboxing af en PC, jeg bestilt fra Frog Gaming af, altså FROG, og så gaming. Det er ikke fuck, jeg siger frø på engelsk. En N3 eSports Gamer PC. Og ja, jeg købte den, fordi der startede på CSGO-hold, så og fordi jeg bruger på nogle for noget, altså så er det for noget spil her med mor. Og ja, man sige, den kører CSGO på, altså på high quality. Så kører den med cirka 200 fps, 95% af tiden på 200 fps. Lige i telefonen, hvis man spiller det, så er det 95% på 144 fps. Og hvis man spiller Overwatch, der er det så 95% af det 100 plus fps. Men ja, det kom simpelthen i sådan her, og lige her i gang, det er lige også det kabinet, som jeg havde til at starte med. Men jeg unboxede den, og så zoomer jeg lige kameraet lidt. Okay, så nu har jeg fået rykket den lidt. Jeg tænker, vi starter lige med den her en gang. Det er noget Pro VD. Det der screen ikke lige være. Men jeg skal lige prøve den en gang. Okay. Der er der lidt skruer. Der er simpelthen lige nogle klistermærker med oveni, som jeg simpelthen lige skal komme til at sætte på PC'en. Men jeg har ikke bestilt med sådan her. Men det kommer med på grund af, at de vil sende den om mandag, hvor jeg skal sende en tirsdag i stedet for. Hvor de så bare lige sagde, at jeg fik en opgradering med. Og det er, det er rigtig god service for Frog det her. Hvor der de så vælger enten at sige, om jeg vil have en Deep Cool RGB kit, et eller andet, lys med computer, og have noget bedre køling til min CPU. Og der var det så lys i min computer, så ja, nu skal se, der er med strømkabel. Det har jeg ikke brug til en skid. Nå, den pakker vi lige sammen igen, og så tager vi lige strømkabel og klistermærkerne ud, og så er det forskelligt. Nu så har jeg computeren her, så jeg ved ikke om der er RGB eller der er RGB-fan. Det lugter som sådan rød, fordi jeg koger med rød ind i som CS. Og så skal jeg bare rød og sort sammen, så det er fint nok. PC'en, den er rigtig billig faktisk. Til forhold til det der i den, synes jeg. Altså, så det er så, det kostede. Nu har jeg også købt med en ekstra harddisk. Men for mig til at koste sådan okay billige penge, bare sige det sådan. Det ser godt ud det her. Det ser godt ud det her. Det kan jeg godt lige sige lidt. Ja, det ser så godt ud. Jeg prøver her. Hold da kæft. It look cool. Kommer 100 priser her sådan her. Så vil jeg egentlig sige tusind tak fordi I gik med en video her. Vi håber at ses i næste video. Og så vi ses egentlig bare. Hej.